mand. Jeg skal op nu, jeg har udskudt min ur så meget, mand. Hold kæft, hvor kunne jeg bare blive med at sove her. Og en længere seng. Jeg tror, jeg vil hoppe i bad. Lad os komme ned. Klokken er forresten... et eller andet seks, klæden. Finde Jørgen. Herre, vi har lidt småtravlt. Hvor er det ikke tid til det der? Jeg skal bare have den. Der er noget apple sign. Så kører vi ligesom. Oh, vi skal finde Jørgen. Jeg tror, at der er nede ved busserne, fordi vi skal køre lige om lidt. Godmorgen. Godmorgen. Ja, der kan vi ikke rigtig gå igen. Nej. Jeg er sådan her over her og blive kørt ned. Ja, skynd os på vej. Breaking the law. Der kommer en bil, Jørgen. Er det Lasse Vestergaard? Det tror jeg, det er. Okay. Han er ikke lige rundet 102. Nå, det mister han hurtigt. Når Pokémon Go ikke er aktuelt. Det er ikke populært, ja. Goddag. Goddag. Det er bedst. Det er ikke live, eller? Det er direkte. Lige er om 1 minut og 30 sekunder. Okay. Hold da. Så har vi også set en større professionalisme, fordi de kan bringe nogle af de her produktionsselskaber og lige... Du må gerne tage cykel med. Ja. Så er der fandme morgenmad nu, når jeg ikke nåede at føre på hotellet, fordi jeg skulle sove så fuck lang tid, mand. Mit buskort, det var flækket indvendigt, så nu har jeg et nyt. Så kan du godt lide det. Disney Infinity, det er alligevel ikke også sådan det stopper jo, sådan her nu. Så det er sjovt, stopper produktioner lige her. Åh, jeg ved ikke, om de har dem. Nej, men det er sjovt, fordi dem her... Det... Ej, jeg er bare sku også finde pumpe. Nej, men alle havde gjort dem. Ja, alle havde... Nej, det er sådan, at jeg sidder og udlægger dem. Hej, hej. Kan du købe en pose der? Ja, jo, tak. Tak for det. Også god dag. Ja. Nå, nu er klokken snart ved at være 15, den er kvart i, og min video er ved at blive gemt ud, så den er op der. De andre er lige smuttet. Jeg er nødt til lige at blive her, for jeg skulle være sikker på, at den video den kommer op, inden jeg er smuttet. Ja, så den er blevet redigeret på vej op, og nu skal jeg ud og tisse. Og så smutter jeg, når jeg sørger for det, så mødes jeg med dem dernede i det der teater der. Så yes! Jeg tror, jeg skulle huske det hele. Jeg håber, at Jørgen har taget nøgle med. Og så er det sat med rib, når de lukker os ude. Så skal vi se, om vi kan finde ud af, hvor fuck det er henne, det her. Jeg er sgu på gåbindu. 9 minutter, mand. Nå, lad os finde det over. Åh, nu fandt jeg ud af, hvor det var henne. Jeg skulle bare lige slå det op, så kunne jeg godt se. Nå, det er der. Jeg vidste bare ikke lige, hvad det hed egentlig. Jeg har faktisk filmet dernede før. Noget fiktion og sådan noget, hvor jeg lader lyde på. Så nu er vi på vej. Nu skal vi bare se, om Jørgen og de andre, de er fundet dernede. Det burde de meget gerne være. Men nu må vi se. Der er i hvert fald den første, der kommer dernede, hvis de ikke er der. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg har sagt, hvad det er, vi skal nu. Og hvorfor jeg har taget hele vejen. Eller grunden til, at jeg har taget hele vejen til Odense. Hvorfor
men det er fordi, vi skal tage det her overfærd uden til filmfestival. Og der er Jørgen og Jan og Thomas, der er spilministeriet, de har en eller anden sådan sektion, der hedder et eller andet YouTube. Hvad er YouTube? Og så skal vi snakke lidt om det. Og jeg og så Lasse og hvad hedder de, og Charter Makowski fra, hvad fanden er det nu, fra Turbomodul, han kommer også. Og så skal de snakke om det, ligesom det der med, at Turbomodul det startede på YouTube og sådan nogle ting, og så er han også en gamer. Jeg er lidt misdannet der, lidt sådan en misfoster, fordi at jeg er ikke så meget spilnørd. Jeg kan godt lide retro-tring, jeg kan godt lide gamle spil og emulator og spil og alt muligt, men det er sgu ikke noget, jeg er min største ekspertise indenfor. Men jeg kan snakke om YouTube og min vej dertil. Jeg skal ikke spille ekspert indenfor noget. Men ja, det er det, vi skal nu. Må vi se, hvordan det går. Det skal nok blive hyggeligt. Jeg altid nøje over sådan noget. Jeg sagde kun ja, fordi Jørgen han sagde, jeg skal nok føre ordet. Så Jørgen han fører ordet, og så svarer jeg på spørgsmålene, jeg får. Men lad os se, hvor mange der kommer til det. Det bliver meget hyggeligt. Jeg tror, det er lige hernede. Det kunne det godt ligne. Nå, jeg skal lige ind og tjekkes ind, hvis porten er åben. Den er ikke god. Så skal jeg tage rundt om, mand. Og jeg behøver åbenbart ikke at tjekke ind. Nu går jeg sgu bare op og gør det for grinerens skyld. De andre lige også det op. Fuck, det blæser, mand. Så er jeg blevet tjekket ind med madbilletter hele muligt i midten. Lad os komme tilbage igen. Så har der bare røv og trudt i. Nå, lad os komme dernede nu. Nu er de andre der i hvert fald, for jeg mødte dem lige på vejen. Små dickheads. Jeg kan også se, de står lige derude. Så skal vi lige have en bajer, så vi lige kan få dumlet næverne. Og så er vi klar lige om lidt, når Lasse og Thomas har været på, tror jeg, de er de første. Ej, jeg lukter svul. Fuck. Vi er færdige her i aften, eller i aften, nu her. Vi skal lige pakke sammen, eller det skal de andre, og så skal vi til, Ribe herefter. Nu skal vi så bare lige være færdige her først, jo. Hvad satan? Ja. Fjenderne kommer ind de samme steder, men... Det ligger det hele her. Og det er det der sushi, der er drømt. Mmm. Det er godt. Man er fuldt den ligesom tun på låse. Det er det også. Lækker. Så der soja i rullen. Der er det, vi sidder og filmer, når jeg spiser. Det var den, der var den rulle der. Ja, det er det, vi gerne vil have. Du kan lave en thumbnail. Du kan lave en thumbnail, hvor jeg sidder sådan her. Hyper, nu bare det. Den er godkendt. Hvordan fanden er det her sket? Jeg tror ikke, at nogensinde fik sagt hej eller noget. Ja, det der med at sidde ude i stolen. Vi har femårsdag i dag. Det er det. Det lyder da helt romantisk. Det er det også.
comes back. Jo. Kører du hjem? Det ser ud, som om vi har fået den her dessert på sådan et kinesisk restaurant. Jeg har lidt brug for sådan en fødselsdagsfag, hvis jeg står imellem jer eller sådan noget. Nå. Det er lidt urin. Ej, den ser så god ud. Den smager fint. Sug lige på den. Det er frisk, når det er frisk. Og spørger jeg igen, fordi jeg bare kunne komme hjem til, hvornår er jeres aktivitet i vidt? Jeg har ikke brugt det. Nej, men det har jeg for helvede. Jeg kan ikke gå. Jeg skal ud, mens jeg kan gå. Så er vi på vej hjem. Jeg er lige oppe ved hjørnet og hente alle mine ting. Jeg er ikke på vej hjem. Vi er på vej til Ribe igen. Jeg skal se, om jeg kan nå et tog, inden at det kører. Så er vi sådan i vejen igen, sådan forholdsvis sent. Men lad os nu se, om vi kan nå det her tog i hvert fald, så det bliver alt for sent. Der er 10 minutter til den kører, så jeg nåede det kraftedeme, mand. Nu skal jeg bare købe billet. Fuck, det er varmt herinde. Om 10 minutter. Fik jeg ved, at jeg skulle stå af der i stedet for vejen. Det er stop efter. Jeg håber ikke, at jeg får en bøde. Jeg regner ikke med. Åh, kæft, hvor er jeg træt, mand. Jeg tror, de sidste to dage, hvor jeg er gået i seng klokken 2 og skulle så op klokken 6, så jeg har fået 4 timer hver nat, det er altså 8 timer søvn, cirka de sidste 7-8 timer søvn de sidste 3 dage. Kan man ikke sige det? Det lyder i hvert fald bedst. Fuck, jeg er smadret, mand. Og det værste er, at i morgen, ikke også, skal vi lige sætte tidligt op. Og når vi er fremme i Ribe, skal jeg lige redigere vlog, så det ender nok med at blive klokken fucking lort igen. Det er ikke sådan der, og det er det fandme ikke. Vi skal få jer søvn. Hvis I kan, så få så meget søvn som overhovedet muligt. Fordi det her, det er fandme dumt, mand. Men der har været en fucking god dag, der har. Virkelig god dag. Ja. Når vi snart fremme ved Bramming, og så håber jeg, der er nogen, der gider at samle op der. De lugter. Der lugter ikke så meget røv, der jeg ikke tog fra før. Du må så jo godt, du. Jeg vil have sådan en fælde med dig. Jeg tror lige, jeg har på i sengen, det. Ja, det er godt, du. Ja. Så godt, du. Hej, hej, du. Nej, jeg vil have i seng. Vi ses i morgen, ikke? Helge og Huber. Det er ikke dig, jeg snakker til. Du er til vloggen.